Vi har gang i det store kræa. Hvad? Jeg har taget sten med, vi kan tegne på. Ja. Fordi at så, vi ligger jo også sten her, det er så hyggeligt. Så vi har taget nogle sten med hjemmefra. Så godt, Pia. Der er morgenmad, som der fejrer spejlæg og Nutella toast. Er det lækkert? Det er godt. Jeg kan ikke rigtig, om jeg skal gøre mig klar, hvis vi skal ned og bede, når der er nogen, der tager sminke, så kan jeg tage på det noget. Men jeg har sendt Haley ud og prøve at gå en lille tur. Hov, nu kommer hun. Ej, har I været på tur? Ja. Ej, hvor godt. Hun gav virkelig gas. Anden gang, jeg gik med. Hun går rundt om huset her. Men hun vil ikke engang tilbage, når vi så skulle. Nå, men jeg ved ikke rigtigt. Hun er lidt fjollet lige for tiden. Altså, når vi var dernede, så ville hun ikke gå tilbage, fordi sådan... Så prøv at gå lidt mere med hende. Okay. Kom, Coco, ud efter Haley. Kom. Jeg kan også finde nogle grønne kogler. Eller finde nogle sten. Kom, gå du efter. Kom. Gå du efter, Haley. Prøv at høre fuglen, den sidder lige der. Haley har jo været ude på at lufte Coco, men Coco er virkelig... Jeg er altså ikke helt på toppen det nogle dage. Men ja, nu sidder vi og laver sten, og jeg har taget spraymaling med, sådan, så jeg kan altså lak, så det lige kan holde sig lidt, når man nu ligger dem ude i vind og vejr. Og så er jeg ved at lave skattejagten færdig. De skal jo selv lave den. Jeg havde bare taget en og skrevet på, sådan, så de kan skrive den efter. Hele os lige lavet skattejagten. Og i dag skal dagen bare bruges over i Lalandia. Ja. I morgen ved jeg ikke rigtigt, hvad vi gør. Vi skal ud og hytte den kl. 10. Det vil sige, at Coco skal primært være i bilen. Det er heldigvis hverken for varmt eller for koldt, så hun kan sagtens være i bilen nogle timer. Og så skal jeg jo pakke, så det gør jeg næsten allerede i aften. Så jeg pakker en del af tingene her til aften. Og så skal vi bare også hygge. Måske mødes med nogle af vores venner i morgen. Også. Også fedt. Og så ja, det er bare, altså pigerne hygger virkelig, de kan godt lide at være her. Og på en måde er heller ikke ked af, at vi brugte lidt dagen i går eller land der. Eller ikke i land i Legoland, fordi at vi mistede ligesom en hel dag her. Men prøv at høre, det er så fint. Jeg havde også bestilt til, at vi både kunne være i land Legoland i dag og i morgen og på mandag, men vi skal hjem her i aften. Eller i morgen aften, vi skal ikke blive til mandag, men ja, har hyggeligt. Vi nyder ferien. Vi kommer ned i gear, og i dag er faktisk første gang Zoe er stået op, uden jeg har hørt. Hun har både skiftet tøj og alt muligt. Normalt kan jeg altid høre det, men gulvene klirker ikke lige så meget her. Hvilket både godt og skidt. Og så har jeg faktisk tænkt over det. Lige præcis det hus, vi bor i nu. Lige præcis sådan et hus, der havde godt at have. Altså sådan den måde, den er indrettet på, og størrelsen. Det var helt perfekt til os. Helt perfekt til os. Helt perfekt. Det havde jeg godt. Den vil gide at bygge sådan et hus til os i Svorslev. Det vil jeg gerne have det. Gide at bygge det. Det har lige mega regnet, og imens det regnede, gjorde jeg altså lige klar til en kræa. Nu er det altså lige stoppet, men vi laver lige starten af kræaen, bare fordi vi kan. Og vi gider ikke gå ud. Vi har ikke noget, vi skal nå i dag, andet end bare hygge os. Jo. Hvad skal vi? Er det nemlig minigolf? Ja, ja. Men det er også at vi skal hygge os. Ja, jeg lover så, at vi skal spille minigolf. Men nu laver vi altså lige lidt kræa. Jeg har været ude og finde alt det her mos her. Ja, jeg har også. Ja, Haley har fundet alt det her i dag, tror jeg. Hun fandt så får nogle kræner, og så har vi gemt æg fra vores morgenmad. Og så, jeg har faktisk altså køkkenrullet ud i bilen, så det er lige ude at hente. Så nu skal vi faktisk bare tegne på køkkenrullen lidt. Og så skal køkkenrullen vikles rundt om æggeskallen, og så skal det... Egentlig ville jeg gerne have sådan forstøvet med, men det har altså ikke taget med. Så de skal bare dryppe på, og skal det ligge og tørre. Så tænkte jeg, man kunne lægge noget must, du ved, ned i bunden her, og så bagefter kunne ægget komme på og noget. Vi har ikke nogen kyllinger, men det kan man altid tilføje senere, ikke? Flot. Hvad med det, at det kunne være kaniner? Fordi så kan man da være kylling nede i ægget. Her kan man faktisk se, at jeg har vist dem et. Nu skal det bare tørre, og hele er lavet den her. Så vil jeg tegne. Nej. Det gør ikke noget. Ja, men jeg ved ikke, at kan ikke gøre nemmere. Ha' tøffet.
Et horn. Men det gør ikke noget. En rogur. Jamen det gør ikke noget. Skidpyt. Prøv at se. Skal vi bare folde sammen? Du pakker det bare sådan lidt stille og roligt ind, og så folder du bare papiret op og ligesom rundt der. Vi er lidt usikre på, om de her tusser egentlig er stærke nok, men ja, nu prøver vi, ikke? Så farver man meget, meget ovenpå. Og så skal du rejse dig op, og så skal du putte lidt vand på fingrene og dryste op på. Kan du det? Så gør det bare ovenpå med lidt mere. Lige præcis sådan der. Hvor er du sej? Og Heidi har allerede fået puttet noget der med. Det gør ikke noget. Det kan gå nu. Farverne blander sig af. Sådan. Nu ligger vores æg til tørre, og nu går vi altså hen klokken 11:30, så vi er simpelthen bare hygget derhjemme. Og jeg har lavet kunsttegninger. Ja, du har tegnet på, kan du løbe hen til skraldespanden? Ja, og så har jeg også tegnet noget, en smiley med farve uden, og så har jeg skrevet smil, når du har tid. Ja, nu løber du hen til skraldespanden. Ja. Nu går vi altså ind i det der. Så er vi kommet op til badeland. Er I klar til at bade? Et par timer. Hvad så? Hvordan føles det? Er det sjovt?
den mørke lyserøde, og den lille, og den sorte. Den sorte er lige der. Ja, man kan... Ja. Nu er mor klar. Men jeg må kun få et. Jeg tror bare, at jeg må få et. Nej. Jeg fik 3! Ej! Mor, sorry! Hun fik 2! Hun fik en med 10 og en med 50, tror jeg. Nej. Ej! Nå, okay, den skriver det bare. Så får jeg 60 billetter. Det var meget godt. Ja, det var virkelig godt. Se, den bliver ved. Den bliver fint, men ved. Okay, 50 og en 4. Det var vist meget heldigt, hva'? Ja, det var det. Altså, jeg ville helst have haft en af dem der, yeah. Men det går nok. Ja, jamen, det var også godt, ikke? Jamen, det var virkelig godt. Ja! Ja! Ej, vi prøver igen. Du må have 3 forsøg. Så prøv nu. Nej, tryk ned på klammen. Nu må vi se, om den får fat på noget nu. Og så holder du fast på den. Ja, og så har vi et forsøg mere. Okay. Nej, men vi kan ikke nå den, når den er så tæt på kanten. Det kan man ikke nå. Okay, så prøv nu. Nej, den var ikke god nok. Jo, nej, jo. Så tag dem, du vandt. Det er lidt snud, den tabte dem, hva'? Ja. Sådan et her boldspil, hvor altså man... Okay, er klar. Vi skal ramme den der. Kom så, kom så. Er du klar? Kan du hjælpe mig på halvdelen her? Kom så, kom så. Kom så, kom så. Great job. Så ved vi, hvor mange bolde vi fik, hvor mange vi ramte rigtigt. Vi ramte 40 bolde, vi får 30 billetter. Det er meget godt, hva'? Ja. Ja, Haley skal bruge vores sidste mønt. Nej, jeg kan ikke det, jeg kan her. Jo, det har jeg lovet Haley. Nej, de koster 10 point. 10 point mønter. Du må prøve, du skal kigge, hvad du laver. Øv. Så putter vi vores billetter ind. Vi skal se, hvor mange vi får her til sidst. Nu har vi ikke flere penge eller flere billetter. Så 472. Ja, så skal man trykke på den der knap der. Prøv at trykke igen. Nå, nej, den kommer. Prøv at trykke. Godt, så går vi hen og kigger på tingene, hvad man kan vælge. Skal du herop, skand? Stille og roligt herhen. Sorry. Hele tiden. Og så skyder du den derhen. Nej, nej, nej. Du står helt forkert. Du står med siden til Haley. Stil din venstre. Sådan der, ja. Stille og roligt. Flot. Så er det Haleys tur. Pas på, Zoe. Pas på, Zoe. Prøv at lægge den ned mod jorden. Du behøver ikke løfte den. Åh, du er tæt på ellers. Skipper. Baller i.
Du må også godt lægge den derop, ligesom Zoe måtte. Gør det to gange. Stille og roligt. Zoe, er du glad for, at vi fik spillet minigolf? Selvom, hvad er det, vi altid bliver, når vi spiller minigolf? Uvenner. Bliver altid uvenner og sure. Du skal lade være med at gå ind på banen. Oh, ikke også? Jeg har fucking gode. Har du slået dig? I var gode. Skåret dig. Du var god. Og du var god. Så er vi sjovt nok at stå på skøjt igen for tredje gang på tre dage. Ja. Og mine fødder får en pause, for det gjorde godt nok ondt i går. Og Haley er blevet så god, men hun skulle lige have en pause. Og Zoe er blevet mega cool. Er det ikke rigtigt? Du er blevet så god. Hun bruger primært sin højre fod, og så skubber hun sig frem. Hun har lidt sjov, og Haley bruger begge det fødder. Så bruger Haley. Jeg troede, at Haley ville blive så god for så kort tid. Så jeg ikke lige spørget. I foregår kunne hun ikke, og i dag kan hun. Det er tredje gang, hun står. Nu skal vi altså gang i rulleskøjter derhjemme, så hun bliver god til dem. Er du træt nu? Ja. Det er jo aftensmads tid, ikke? Vi ser YouTube. Jeg har lavet den her Lalandia-sten. Den er pisse. Jeg vil beholde den. Jeg kan lave en ny en. Se! Det var den, jeg fik. Den vandt du ind i det der. Se! Prøv at se, hvor pænt det var. Ja. Det her. Og den ligger vi her. Op i det der bålhus. Og læg den op ved bålet. Op ved den der, man kan lave grill der. Prøv at lægge den ind i den der hytte derinde. Så hvis man finder den, så er det altså os, der har lagt den der. Jeg har også lagt en sten ude ved vores hytte. Og forskellelse. Gå lige ind med den der, skat. Gå ind med den der, skat. Ja. Gå ind med stenen. Så læg den opad der. Ikke oppe i. Nede. Nede, ja. Nej, læg den nede på jorden. Så ligger den der. Godt. Og I kan altså også være heldige at finde dem andre steder. Vi har lagt den lige her. Ved det her skilt her. Ved denne her forhindringsbane her. Men altså, vi har lagt forskellige sten rundt omkring hele landet her. Så altså, I kan være rigtig heldige at finde vores sten. Hvis I ikke er blevet fjernet ind i Nordhavn. Men altså, mange af dem, vi allerede havde lagt, er allerede væk, kan jeg se. Så folk er tur på hurtigt. Kan de tage med hjem? Det ved jeg ikke. Det er meget sjovt. Vi er kommet tilbage, og jeg laver faktisk to dages aftensmad i dag, fordi jeg tænkte, at jeg er sulten, og så vil jeg spise det, jeg lyste. Jeg laver pasta og nachos, så det er jeg taget med. Jeg har faktisk ikke fået aftensmad de sidste par dage. Så der er nogle sådan pølsegrøn og snacks. Så jeg sidder og spiser grøntsager lige nu, og jeg er ved at lave aftensmad klar. Så du på. Og så skal du luftes lige om lidt, ikke også? Nå skal jeg. Vi skal også give ud og gå tur lige om lidt. Kan du? Er du træt? Er du så træt? Er du så træt? Er du så træt? Hvor er du da? Er du så fin? Er du så fin? Er du så lækker til koko? Ja, du er så fin. Så er der mad. Nachos og pasta med bacon. Ja. Velbekomme og ketchup. Det er varmt. Jeg har lavet varm mad. Jeg står her ved siden af tørretummen. Jeg har vasket tøj, sådan så vi kommer hjem til rent tøj. Det føles så fantastisk. Men jeg vil sige tak, fordi I så med, hvis I overhovedet kan høre mig. Kender så over klokken 10. Jeg var ved selv. Så giv os lige verdens største like. Abonner også lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej. Peace.